the time of our lives, baby. Hej og velkommen til OG Primetime. Vi har været ude og snakke med OG Facebook, så som her. We in the time of our lives, baby. Vi kom med ideen om OG Facebook, da vi begyndte at redigere nogle, eller vi startede med at redigere nogle billeder. Og det synes vi var meget sjovt, og så fandt vi ligesom ud af, at vi skulle ligesom lave en side. Vi er en gruppe, og vi består af et par stykker, men vi vil ikke sige, hvilket antal det er, at vi gerne vil forbeholde os anonyme. Har I oplevet, at der er nogle elever, der har følt sig krænket af nogle af de billeder, der er blevet lagt op? Vi har kun haft én elev, der har været krænket, og han skrev så til os med det samme, og vi fik så derefter fjernet billedet også med det samme, fordi vi vil ikke have, at der er nogen, der føler sig krænket på siden. Hvad er det sjoveste billede, I selv har postet? Det sjoveste billede, vi har postet, er indtil videre den med Paul Svendsen fra 3O, fra en af festerne, hvor vi har taget hans ansigt og på de andre elever, der var med på billedet. Og det har været ligesom, det er ligesom vores søren indtil videre. Vi håber, alle 3.G'er har fået skrevet nogle rigtig gode SAP'er, og I må have en god juleferie. Vi ses efter ferien.